Hej, jeg hedder Charlotte, og jeg er fotograf i Roskilde. Hej. Hej Christoffer, hej Josefine. Hej. Jeg elsker at fotografere børn, og jeg håber, I vil kigge ind på min hjemmeside. Den hedder bodefoto.mono.net. Jeg har nogle priser, hvor alle kan være med. Hvor mange kroner koster et billede? Et billede, det koster kun 65 kroner, så det er meget billigt. Det er godt? Ja, hvor mange koster 300 billeder? Det må vi lige finde ud af. Men billigt skal det nok være, så du får lyst til at bruge mig og godt sætte ud. Men kig på min hjemmeside, det var www.bodefoto.mono.net. Se, er det lige der? Yes. Og der kan du se alle mine billeder, og ellers så ringer du bare til mig. Og de er så gode. De er rigtig gode. Ja, det er godt. Det er godt. Kan I have en dejlig sommer? Hej hej.